Og i vores lille serie hernede fra en af Formulas Track Days nede på Ascari, der er vi i dag kommet til noget ret fedt. Vi skal kigge lidt nærmere på en bil, der holder herinde i garagen omme bag mig. Det er en Formel 1-bil, altså en rigtig Formel 1-bil. Okay, så jeg ved godt, at I er blevet vant til at kigge på Ferrari og Maserati på Formulas YouTube-kanal, men jeg tænker, at I godt kan tåle et køretøj fra et andet mærke, så længe det stinker langt væk af højoktan. Bilen, vi skal kigge lidt nærmere på i dag, er en Jaguar R5, og det er et ekstraordinært køretøj, for denne bil har i 2004 kørt Formel 1-løb med blandt andet Mark Webber bagrattet. Og det er bare en af grundene til, hvorfor man får deciderede kuldegysninger af at være tæt på denne bil. Eller også er det, fordi den lyder så sindssygt godt. Det bliver meget, meget nørdet. Jeg håber, I vil følge med. Jeg håber også, I vil abonnere på Formula TV. Det giver rigtig, rigtig god mening, hvis du er meget interesseret i biler. Det her var en reservebil, som en gammel Jaguar Formel 1 racer. V10. Cosworth motor med 800 heste. Som drejer lige over 18.000 omdrejninger. I starten af 0'erne ville Jaguar vende tilbage til motorsport, så de kunne begynde at sælge nogle biler. Derfor blev det tidligere Stewart Team omdannet til at hedde Jaguar Racing, og de deltog i Formel 1 fra år 2000 og frem til 2004. Altså i tiden, hvor Michael Schumacher og Ferrari dominerede F1. Og lad os da lige være ærlige og indrømme, på Jaguars vegne selvfølgelig, at deres comeback til motorsport gik som tusindvis af andre britiske projekter, ikke helt efter planen. Ud af sammenlagt 85 løb, de deltog i, vandt Jaguar Racing 0. 0 løb. Efter 5 sæsoner trak Jaguar sig ikke overraskende ud af motorsport igen. Det bagvedliggende team fik dog lov til at leve videre, men under et nyt navn. Fra det punkt gik de under betegnelsen Red Bull Racing. Jeg tænker, du nok kender dem. Selvom Jaguar ikke fik den store succes i F1, skal der ikke herske tvivl om, at deres racerbil er super fed. Den er udstyret med en V10 Cosworth motor, som snurrer op til 19.000 omdrejninger. Fuck. Nok faktasnak. Vi skal i gang, og vi skal have Thomas Rygaards hjælp til at forstå denne racerbil ned i mindste detalje. Altså, vi er enige om bare at få sådan en startet op. Det kræver en laptop, ja. Fordi ja, det styreprogram, der er inde i den, ja. Det kræver et helt specielt styreprogram bare for, ja, at starte bilen op. Ja. Så kræver det, at der er trykluft, 200 bar, til at løfte ventilerne med. Fordi hvorfor? Altså, så du sætter trykluft til bilen? Du sætter trykluft til bilen til at løfte, ja, ventilerne med. Ja. På en normal motor, der har du en lille fjeder, ja, ja, der sidder og holder ventilen oppe i topstykket. Ja. Og så kommer knastaksen forbi, og så skubber den ventilen ned, og så er det fjeder, der lukker ventilen igen. Ja. Når vi når i rundetal omkring 10.000 omdrejninger, ja, så kan fjederne ikke følge med længere. Nej. Og det vil sige, så er det stemplet, der lukker ventilen, og så smadrer motoren. Ja. Så der fjerner man ventilen. Så har man 200 bars trykluft på, som lukker ventilen. Det går langt stærkere end med en fjeder, der skal lukke ventilen. Ja, for det kører bare. Det kører bare. Der er bare tryk på hele tiden. Ja, ja. Og det vil sige, at hvis ikke du har de 200 bar på, så falder ventilerne ned. Ja. Så det er op ikke, at du vil starte motoren. Ja. Så smadrer du motoren. Okay. Så man kører 200 bars trykluft på den som minimum. Så kører man benzintryk på den, ja, også på grund af programmet og på, ja, grund af tændrør og alting. Så sørger man for, at der er benzintryk på. Så kører man først olietryk på, ja, uden at starte den. Bare sådan for at opbygge olietryk? Bare lige for at opbygge olietrykket. Ja. Og når så man har olietryk, så starter man motoren. Okay. Og det gør man ikke ved at trykke på en knap. Nej. Det gør man med det monstrum, der står herhenne. Det er sådan en der? Boink. Det her, det er en... du kan kalde det en ekstern startermotor. Ja. Men vægten af startermotoren vil man ikke køre rundt med. Nej. Jeg vil sige, den der, lige den her, det den ligner her, jo det, faktisk det er en helt almindelig startermotor, ja, til en lidt større, ja, kassevogn. Ja. Og der har man så et spyd til og et gearhjul på. Ja. Og så drøner man den her ind direkte ind i gearkassen, som så går igennem hockeysaksen, ja, og ind og trækker motoren rundt. Men selvfølgelig først, når du har gjort alt andet. Når alt andet, det er klar. Ja. Ja. Når vi har kørt benzintryk på den, ja, så har vi sat en varmer på, ja, en vandvarmer, og det har vi fordi, at stempler og forhænger, de ting, de er så tætte
op og ned af hinanden. Ja. Så hvis ikke at du varmer motorblokken op først, så kan stemmen så ikke bevæge sig derinde. Okay. Så det er ikke ligesom en bil, hvor man starter den op kold, der er den blive varm? Der er så meget tolerance derinde. Ja. Så der kan det sagtens arbejde, selvom ja. Det er koldt. Ja. Her der skal du have 80 grader på, okay. før at motoren den har udvidet sig så meget, blokken, så at der er plads til, at slipperne kan køre rundt derinde. Og det er den, der står der. Det er den her. Der står en vandvarmer, som bliver sat på og kører varmt vand på. Og så har man alt det her til dæk og så er der en masse grader her. Så er der dækvarmer. Der sidder simpelthen en brødrester rundt om dækket, rundt inde i det her. Som varmer det op. Som varmer dækket op. Sådan så, at i det øjeblik, at man skal ud og køre derude, så har man varme på sliksen. Okay, så er der driftstemperatur. Så de bider fast med det samme. Ja, ja. Fordi så kan man give bilen gas med det samme. Med det samme. Ja. Hvad bruger man de der? Det ligner jo bare løbeblæser. Det er løbeblæser, men i det tilfælde der er det til at køle med. Når bilen den kommer ind og kørt, og alt er varmt, og bremseskiverne er jo flere hundrede grader ja, varme, ja. Så kan man sætte køle på for lige at køle, så ikke det står og brænder sammen derinde. Det er et stort setup. Det er et kæmpe setup, og det her, det er i forhold til det, der i dag, så er det jo bare hobby ja. Setup. Ja, ja. Men hvis man lige drømmer om at købe en gammel Formel 1-racer og lege lidt med den i weekenden... Så skal man lige huske at have reservelsparken med. Det er simpelthen store kulfiberskiver og store kulfiberklodser. Og så en bremsekaliber, der er lavet i magnesium. Det er ikke så tit, man lige får lov at komme så tæt. Nej, det er det ikke. Og det kræver også temperatur, det her. Ja, så de virker heller ikke, så de virker også først, når man lige har bremset nogle gange. Ja. Der skal lige noget temperatur på, før de rigtig bider. Men sådan en motor her... som så er lavet til at køre op til 18.000 omdrejninger, Thomas. At når man bare tager den ud til en trackday og sådan noget, kører man den helt derop eller hvordan? Mange af de motorer her, den begrænser man med et par hundrede omdrejninger for at spare på motoren. Okay. Fordi det er jo klart, at jo flere omgange eller omdrejninger motoren tager, jo hurtigere bliver den slidt. Ja. Så det er jo klart, at man vil gerne spare dem lidt, fordi at det er jo ikke en motor, der kører 100.000 km. Nej, det kan altså det vil. Der snakker altså, vi jo timer, før den skal renoveres, fordi at det er så fint. Det hele, ikke? Det er fri udblæsning. Der er ikke noget, der kommer ikke nogen lydbånd på efter det. Der er kun udstødningsmanden i fonden, der går ud her. Og så er der lige en temperatursensor, så man kan overvåge, om den kører samme temperatur på begge sider, ikke? Altså, jeg ved ikke engang, om jeg vil ture sætte mig ud i sådan noget. Altså, det kræver vel også, at man er en rimelig habil chauffør bare for at få den. Det gør det. Det er ikke her hvem som helst, der hopper ned sådan en der. Nej. Fordi så laver den pirouetter allerede ud af pitten. Og hernede kan vi se, der er jo heller ikke noget. Det er cockpittet. Der har vi et rat, hvor vi har... Der er lidt færre knapper på det rat i dag. Der er lidt færre knapper på, ja. Og du har selvfølgelig gearskiftet på bagsiden. Ja. Og så har du et lille display, hvor du lige får omdrejningerne og noget gear. Ja. Og så kan du vælge en menu. Så kan du vælge, hvad vil du have derinde. Ja. Og så har du en menu med opvarmning og sådan noget. Ja. Og så kan du få, hvis du får fejlindikator undervejs, så får du selvfølgelig også warning derinde. Ikke? Okay. Ej, det er fedt. Altså, det er virkelig, man kan mærke. Ja. Det er edderbarme teknik på meget, men det er. Det er meget, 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 meget fint. Og alt er jo lavet... hvis man kigger på en helt almindelig... Altså, helt almindelig en bærearm. Ja. Den er jo lavet som en flyvinge. Ja. Kan man godt se... på grund af aerodynamikken. Og de vejer jo sikkert ingenting. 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 Og hvad er det yderste, vi ser helt herude? Herude, der har vi beholdere for væske. Det er til bremserne. Det er bremsevæskebeholdere, der sidder herude. Og den lille fætter, der sidder her... Det er tandstangen. Den er ikke det er det. Simpelthen styretøjet, der sidder der. Større er det ikke. Altså, man kan sige på... Så man kan godt forstå, når man sidder og ser Formel 1, og man tænker, ej, nu ramte han lige køben forkert, og nu står rattet sgu den forkert vej. Altså, jeg vil sige, på min i 44 turbo derhjemme, der er tandstangen altså en lidt anden størrelse. Der er den pind, der kommer ud af på din gamle bil derhjemme, den er så tyk her, fordi den skal kunne holde til nogle ting. Og her, der er alt er jo skåret ned til absolut minimum for at holde vægten nede. Ja, så vi er nede på sådan en bil her, vejer 500 kilo til 800 heste. Så man kan godt forstå, at det går stærkt det her. Ja, jeg vil sige, man får helt gåsehud af bare at være så tæt på. Hernede, der kan man se pedalerne, så chaufførens pedaler og tær, de er lige her. De sidder faktisk helt der. De sidder lige her nede der. Og når man lige kigger ned, så kan man se speederen, der sidder derinde med potentiometer dernede. Og man kan se bremsepedalen der med de to små hovedcylindere, der løber dernede der. Og der er jo sensorer på alting. Ja. Kæft, det er fedt. Og så sætter man sådan nogen her på, eller bare så man er... Det får være helt stensikker på. Det er tjek med dobbelttjek. Det er, med vi er tæt på flymekanikere. Ja.
og så sidder man spændt fast med en ordentlig kraftig seler her, ja. Fordi ellers så hvor man står lige med næsen op i rejse, ja. Du bremser. Og så har vi en kulfiberskal, som ja. Man deler monokokken. Ja, præcis. Og lige nøjagtigt bag monokokken, der sidder benzintanken. Nå, benzintanken, den ligger simpelthen lige her. Er det den, der breder sig ud her, eller? Nej, herinde bagved. Ja. Det er simpelthen direkte nede der. Det er her, man hælder benzin. Ja. Nå, men det var fedt, vi lige kunne få sådan en introduktion, ja. Thomas, til en Formel 1-race. Er det simpelthen... Det er en spærrebrus. Det er kværn. Den er ikke særlig stor, hva'? Nej. Eller høj. Altså sådan... Så vi er enige om... Ventiler kan jeg se hernede igennem, faktisk. Og krummetab her? Ja. Den er lille. Så. Altså. Den er 50 kg. Men også alt er bare så fint forarbejdet. Ja, ja, ja. Det ligner jo sådan en svejsisk udvalg. Ja, det er også de små og... Ja. Og fedt. Det var altså lige endnu en video her fra Formula Track Day. I Spanien, hvor vi er nede på Ascari og kører noget tracking med nogle kunder. Den her video den er opdaget, inden kunderne kommer, fordi Formula TV handler egentlig ikke om vores kunder. Det handler rigtig meget om biler, og det er sådan, vi gerne holder det. Så tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at abonnere på kanalen. Det giver rigtig, rigtig god mening. Der er rigtig meget godt i støbesten fra Formula TV her i fremtiden, så det giver altså rigtig god mening lige at få trykket på abonner-knappen og få slået den lille klokke til. Vi ses.